Det her indslag er sponsoreret af Danske Spil. Jamen altså, det har været utroligt lærerigt. Det er en anden kultur, og det er en anden måde at spille fodbold på, og det kan man lære en hel masse af. Især noget med træning, altså hvor jeg føler, jeg har rykket mig, hvor jeg har skulle holde fokus hver gang. Og det synes jeg egentlig, jeg har formået at have fokus på min træning og på de ting, jeg ligesom arbejder med. Men først og fremmest er jeg glad for at være tilbage. Jeg glæder mig helt vildt til at komme i gang igen. Man sætter lidt mere pris på det, man egentlig havde. I sommer, da det var, jeg forlod Nordsjælland, eller var artist, der handlede det meget omkring det her med, at jeg var lidt langt for holdet osv., og jeg ville meget gerne spille. Jeg tænkte, det var sådan, jeg udviklede mig bedst muligt. Træning er bare noget helt andet her, og den træning har jeg selvfølgelig gået glip af et halvt år, og det er noget, jeg skal hente, og derfor så må jeg bare arbejde hårdt hver dag til træning. Så må jeg se, hvad der kommer ud af det, om det bliver nogle indhop, eller hvad det nu bliver. Det vigtigste for mig i hvert fald er, at jeg kommer tilbage på sporet i det her træningsmiljø her, og bare giver den en skalle.